Ja, den har vi... Hvor lang tid det tog, rigtigt? Ja, det tog 10 minutter. Ja, det er løst med, ligesom at drikke en rak. Du har ikke en grad til. Nej, det tager vi mere til. Hvor er det godt? Ja, det tager 10 tid, hvis man er hurtig. Ja. Med nye North Sales. Det skal virkelig være hurtigt, hvis man gør det på 10. Er det rigtigt?